kommer Ulla lige herover og sidder. Så, nu skal vi synge, ja. Det skal vi. Og vi starter med... skal Ulla se, om vi kan finde den, vi starter med? Nej, det er ikke den med ænderne, vi starter med. Vi starter med den her med myggene. Ja. Og så lægger vi den her. Og så tæller vi til 3. 1, 2, 3. Jeg hører torden. Jeg hører torden. Gør du det? Gør du det? Pliske, plaske, regnvejr. Pliske, plaske, regnvejr. Jeg bliver våd. Jeg bliver våd. Så kommer den med myggen nu. Myggen sværmer. Myggen sværmer. Jag den væk. Jag den væk. Myggene de stikker. Myggene de stikker. Klø, græs. Klø, klø, græs. Ja, så klør det, når myggene de stikker. Ja. Så lægger vi den her til side. Ja, klø, klø, græs. Så finder vi en anden ting. Det er den med ænderne. Den med ællingerne. Ja, nu lægger vi først. Ulla, hun lægger sangen her. Sådan. Og så får Louis lov til at tage en ælling op af posen. Og Louis han vælger den... Kan du tage en op, Louis? Nej. Louis han tager den gule and. Skal du lige sætte den ud, Louis? Sådan. Og Naja. Og hun vælger den blå and. Der. Jamen, nu er det Esthers tur, ikke også? Så Esther, hun får lov til at vælge den sidste ælling. Sådan, og det var den grønne ælling. Vi ser, om den kan være her. Sådan der. Fint. Godt. Så tæller vi til 3. 1, 2, 3. 3 små ællinger, jeg engang så. Tykke og tynde, der var ude at gå. Men den allermindste ælling med en fjer på sin bag. Drillede de andre med sit rap, rap, rap. Ned til vandet gik de en dag, og vrikke, vrikke, vralte i ro og i mag. Men den allermindste ælling med en fjer på sin bag, drillede de andre med sit rap, rap, rap. Nede i vandet svømmede de rundt. Sjippe, sjippe, sjappe, for det er så sundt. Men den allermindste ælling med en fjer på sin bag, drillede de andre med sit rap, rap, rap. Det var bare fint. Se, så skal vi have Esther til at tage en ælling og putte ned i posen. Du tog den grønne, og Naja. Du tog den blå. Og Louis, han tager den. Hvad farve er den, Louis? Gul. Gul, ja. Og Ulla, hun tager sangen. Sådan. Hej, hej, ællinger. Nu skal vi have den med colaen, ja. Nu finder Ulla lige sangen frem her først. Og lægger den her med den lille undulat. Så kan Esther få lov at tage en ting op her af posen. Og Esther, hun finder... Hvad må Esther finder? Tror du, hun finder colaen? Nej, Esther, hun finder den lille undulat. Men Naja, hun finder colaen. Og Louis, hvad finder du? Jeg kan I sætte det ud så? Du finder fisken. Sådan der. Og så får Esther lige lov til at finde den sidste ting.
Sådan. Is. Det var isen, ja. Sådan der. Ja, læg du bare den der. Fint. Det var rigtig fint. Jamen, den må gerne ligge der. Den har Louis sat der. Det er helt fint. Så tæller vi til 3. 1, 2, 3. Jeg er en lille undulat. Jeg har så ondt i min mave. For dem jeg bor hos, ja dem jeg bor hos, de er så nære. De giver mig sild hver eneste dag, men det vil jeg ikke have. For jeg vil hellere, ja jeg vil hellere have Coca-Cola og is. En. Skal vi synge det en mere gang? Okay. Jo, nej, jeg vil gerne synge den igen, så tager vi den lige en gang mere. Er I klar? Jeg er en lille undulat. Jeg har så ondt i min mave. For dem jeg bor hos, ja dem jeg bor hos, de er så nære. De giver mig sild hver eneste dag, men det vil jeg ikke have. For jeg vil hellere, ja jeg vil hellere have Coca-Cola og is. Ulla, hun kom lige til at hoste. Ja, nej, nu har vi sunget den 2 gange, så synger vi den ikke mere. Nej, så skal vi have Naja til at finde en ting og putte ned i posen. Hun putter colaen i. Hvad med dig, Louis? Hvad vil du putte i? Prøv at vente lidt, Naja. Nu er det Louis' tur. Den der fisk. Sådan. Så er det Esthers tur. Du putter lige undulaten ned i. Kan du det? Den fik lige en nysser. Prøv at vente lidt, Naja. Jeg skal lige have Esther til at putte sådan der ned med undulaten. Det var godt. Så kan du tage den sidste. Ja. Så tager Naja isen. Det var flot. Sådan. Så siger vi hej undulat. Ja, ved I hvad vi skal nu? Nu skal vi synge farvel og tak for i dag. Ikke også, Louis? Ja, er du klar? Okay. Farvel og tak for i dag. Farvel og tak for i dag. Farvel min ven, kom snart igen. Farvel og tak for i dag. Stop, prøv at vente lidt. Det er fordi, prøv at vente lidt. Prøv at sætte dig ned, Louis. Det er fordi i dag, der står der et bord der. Så Ulla, hun skal lige flytte bordet, før I kan komme over med puderen, ikke også? Nu går Ulla lige herover.